for godt og vel halvanden time siden, at jeg skulle holde en halv times oplæg om memoir og hævet, så jeg har gjort det så godt, jeg nu kunne. Det er noget, der ligger mig meget på sinde. Jeg laver det daglige arbejde, er på en restaurant, der hedder Alchemist, og er leder af et testlab, som kommer til at være en ny restaurant. Og der arbejder jeg rigtig meget med biodiversitet og begreber som terroir og memoir, også for den sags skyld. Bare lige kort, så vil jeg lige gå igennem dagens program. Jeg har heller ikke fremlagt eller lavet noget PowerPoint show eller noget, så det bliver det her, I skal kigge på, og så mig. Men klokken 10:30, så er jeg Agnes Mons Mortensen og Tai Tang holde et oplæg, og så har vi Pauline Mønny fra NXV, der fortæller om Water Kefir. Yes. Så har vi Kim Jebsen Lauritsen, der vil fortælle om vand og fra Fine Nordic Water. Så har vi Jesper Hansen fra Fiskerikajen. Så har vi Victor Munchan, som jeg vil kalde Østers eksperten. Og så har vi det her spændende projekt på Rynkeby, der hedder Dagmar, hvor vi har Sanne Lønsgaard Rasmussen, der vil fortælle om, hvordan de laver de her ikke-alkoholiske drikke til restauranter. Så har vi Mads Østergaard Clausen, der kommer fra Arla Unica og skal fortælle om deres osteland. Og Louise Brygner fra Cacao Berry, som kommer. Og det sidste, inden at vi går videre til spørgsmål senere i dag. Men jeg skal prøve at gøre en lille smule klogere på memoir, inden at vi går i gang med dagens program. Og for mig har jeg faktisk ikke hørt ordet memoir før. Og jeg cyklede herhen med min mor og sagde, om det, vi snakker om terroir, så sagde jeg, at terroir er jo forbundet med jord. Det er jo det, tætter, det betyder. Så man skal jo ligesom finde et helt nyt ord, hvis man skal tage det samme udgangspunkt og flytte det til havet. Så memoir er jo i virkeligheden et rigtig godt begreb for det, fordi terroir, det handler jo om jord, men det er jo både også utrolig meget noget, vi bruger, når vi skal snakke om biodiversitet og hvordan noget er stedbestemt. Og det kan det jo være på to forskellige niveauer, det jeg definerer det som. Det kan være på et makroniveau, altså det vi kan se med det blotte øje. Vi kan se forskellige former for planter, vi kan se farverne er forskellige, formen er forskellige. Og så er der det mikroniveau, som jo i virkeligheden er der, hvor vi går ned og skal bruge et mikroskop for at se, hvad der foregår. Altså hvad er det jordens mineraler og så videre består af? Hvad er det for nogle mikroorganismer, vi kan finde? Og alt det har betydning for det, vi så kan se med det blotte øje, altså makroniveau. Så det hele hænger sammen og er utrolig vigtigt. Og det er det, der kendetegner den biodiversitet, som vi burde kunne se på vores jord i dag. Og så er der jo bare os mennesker, som har syntes, at vi skulle gå rundt og styre det hele. Og det har skabt utrolig meget monokultur på jorden i hvert fald. Men hvordan er det så lige, det er blevet til havet? Det skal vi kigge på i dag. Det er også lige nyt til terroir, det er også, at det ligger en utrolig masse forskellige smage. Så biodiversiteten er ikke bare det, vi ser og formen eller mikroorganismerne, det er også noget, vi faktisk kan smage. Hvis vi dyrker det her terroir endnu mere, og dyrker biodiversitet mere, så vil vi måske også opdage en masse glemte smage, som engang har været. Og det gælder jo sådan set også i havet. Hvis man tager udgangspunkt i havet, så er det jo egentlig der, det hele startede. Så alger, som findes i havet, det er jo dem, der var det, vi var engang for mange tusind milliarder år siden. Men det er der, at vi er blevet skabt. Det er der, at livet er blevet skabt. Og det er også der, at vi i dag har får en masse ild fra. Så vi skal jo respektere havet og den diversitet, der lever dernede, for det er der, vi kommer fra. Jeg har jo egentlig kun som sådan haft relation til havet som det danske hav. Og har tit undret mig over, hvorfor det er, at vi bor i København og måske ikke rigtig kan få frisk fisk, for eksempel. Også hvis man kigger rundt omkring hvad der ligesom er udbud, så må man sige, at den diversitet, som man måske forestillede sig, der var i havet, den er ikke rigtig noget, der som sådan afspejler sig, i hvert fald ikke i køledisk. Hvis du spørger de fleste folk, hvad er for noget fisk, der findes, så vil børn nok i dag sige torsk og laks og rødspætte. Og så var det ligesom det. Så hele den diversitet, nu kender jeg nogen på Læsø, jeg har også selv haft sommerhus på Læsø, og der ved, at der er diversiteten meget større. Men sådan den københavner barn vil måske nok ikke kende den store diversitet, der faktisk findes.
Og hvordan får vi så den ind på tallerkenen? Der tror jeg virkelig, at kokker har en stor indflydelse, fordi at det er dem, der kan introducere de her fantastiske råvarer, der findes i havet, til fremtidens forbrugere. Og, og det gælder ikke bare fisk og skaldyr, men det er også for den sags skyld de her alger, jeg har snakket om tidligere, altså tang. Og det kan alt sammen være med til at skabe en masse ny smag. Så hvis man nu skal angribe med roar på tre forskellige måder, så kan man tage udgangspunkt for det første i de smage, vi finder i havet. Fordi smaget af hav, det er jo både noget, vi forbinder med friskhed og noget skønt, men der er også noget, som mange forbinder med en afsky. Altså vi ved alle sammen, at en for gammel fisk, den kan virkelig, virkelig lugte dårligt og virkelig være sådan, puha, det er på ingen måde tænkt mig at røre ved. Og det samme gælder også tang, altså hvis det er ligget på stranden i lang tid, og man kommer ned der, jamen så lugter det virkelig også dårligt. Men vi vil jo heller ikke tage et stykke kød, der har ligget ude i lang tid og tænke, det dufter dejligt, eller for den sags skyld det samme med et stykke grøntsag eller frugt. Så vi skal jo have det friske råvarer, og når vi har det, jamen, så har vi også nogle smage, som er helt unikke. Og en af de nye smage, som virkelig er for mig fra det danske hav, har haft stor indflydelse på det sidste, det er faktisk dansk tang. Der findes et firma i Danmark, det er far og søn, Claus og Simon, som har et lille firma, der hedder Dansk Tang, som fandt ud af, at lige ude fra deres kyst ude op ved Odder, Nordsjælland, var der simpelthen en kæmpe diversitet af tangarter, som de skulle høste. Man høster jo tang, ligesom man høster så mange andre ting, altså ude i havet frisk. Du aldrig gå ned på stranden og tage en død tang der, fordi det er jo død tang. Ligesom du aldrig gå ned på stranden og tage en død fisk og tænker, den er lækker. Så det samme gælder med tang. Og der har de bare fundet ud af, at der bare er fantastisk mange forskellige tangarter. Og det år, jeg har kendt dem, der er kommet 5 nye tangarter til, som de har fundet i deres udforskning af, hvad der ligesom er lige ude foran deres dør. Og jeg har faktisk taget noget med, fordi jeg synes, at det siger noget om, hvordan at vi i havet virkelig kan finde nogle nye smage, som vi måske havde dem var der. Og det ene, det er, jeg har så tørret det, fordi jeg fik det for en uge siden, men det ene er, hvad hedder det, citrontang. Jeg ved ikke, hvad den hedder, det kan være, at Agnes kan hjælpe mig med det, men en tang, som simpelthen dufter helt vildt meget citron. Nu er jeg åben, så I kan lige prøve at sende den rundt og dufte til den. Og det andet er grøn mori, som for mig minder utrolig meget om sådan noget grønt te, matcha te i sin aroma. Og jeg ved ikke, hvad der kom først, fordi at folk, der får sådan en grøn matcha te, de siger tit sådan helt rent, ikke en matcha latte, men en rigtig kop matcha siger, det dufter virkelig af tang. Jeg ved ikke, om hvad dufter af hvad, men den her, den dufter i hvert fald, det er grønt noget. Ja. Så det er bare for at sige, at kokke er altid på udkig efter nye smage og nye dufte, nye flavors, og det tror jeg virkelig, at vi kan finde i havet, og tang er helt sikkert en af dem. Så er der hele etikken bag det der med, at vi skal dyrke biodiversiteten, for selvfølgelig, så skal vi gøre noget godt for vores moder jord, naturen, som vi skal respektere på det dybeste, men måske vi også kan hjælpe lidt på vej. Altså en ting er, at vi virkelig har overfisket og overhøstet nogle ting, som gør, at forskellige arter de bliver truet, men så lige pludselig er der nogle nye arter, der kommer til, som måske også kan være en trussel. Og dem kan vi jo godt begynde at fiske, og ligesom at hjælpe på vej med at skabe en balance igen. Så den ubalance, vi har skabt, kan vi godt skabe tilbage til at blive en balance igennem og spise det. Og en af de eksempler, det er jo for eksempel som er i Limfjorden, som er næsten er udryddet, den her Limfjordsøst. Limfjordsøsteren er udryddet, ikke? Ja, det er også det, jeg siger. Så Gigas er kommet i Limfjorden. Så man har ikke nogen stemmer alligevel. Og det er jo selvfølgelig forfærdeligt, men Gigas smager også rigtig dejligt, så hvorfor kan vi ikke bare begynde at
spise den her fantastiske østers. Måske er den ikke lige så delikat som min flodsøsters. Så derfor har vi brug for nogen, der kan hjælpe med at gøre den delikat. Og det er jo for eksempel kokke, der kan være med til det. En anden råvarer, jeg har arbejdet med fra havet det sidste år, det var min tidligere arbejde i Nordic Food Lab, det var blæksprutter. Vi har over 25 forskellige arter blæksprutter i det danske have. Det vidste jeg ikke, jeg var jo bare sådan mad, da jeg hørte det første gang, vi introducerede til projektet. Jeg elsker blæksprutter. Altså, jeg tror, at vi alle sammen kan sidde og lægge med på, at sådan en grillet blæksprutte eller stegt blæksprutte, hvis man tager til Barcelona eller Italien eller andre steder i verden, er noget af det mest delikate, der findes. Og så har vi det ikke, altså vi spiser det ikke i Danmark, men vi har det lige ude foran vores kystlinje. Hvordan kan det være? Det er faktisk en art, der er stigende og utrolig bæredygtig at spise. Så der har virkelig været for os en mulighed for at spise noget fra de danske have, som smager fantastisk, uden at vi truer andre arter, men faktisk hjælper lidt med at holde bestanden nede. Og det skal vi også høre senere om noget søpindsvin, det glæder mig rigtig meget til. Men blæksprutter, det jeg vil sige med det, var også bare, at den måde vi angreb det på, det var at finde ud af, okay, hvad er udfordringen? Hvorfor er det så, at danskere egentlig ikke spiser blæksprutter? Altså, det er jo ikke fordi, det som sådan er noget, vi relaterer til noget, der dufter dårligt. Ej, danske blæksprutter, det er måske fordi, vi selvfølgelig ikke har en kultur for det, men der er også rigtig mange, der måske har tænkt, nu skal jeg lave blæksprutter derhjemme selv, og så sidder man og tykker en gummislange. Tænker, det var jo ikke lige så lækkert. Og så tror de, at det har noget at gøre med det danske blæksprutter. At det er derfor, det ikke er lige så lækkert. Men måske kan det også nogle gange have noget at gøre med, at vi bare ikke har lært at tilberede det ordentligt. Og det er den kultur, er også vigtig at tage med, når vi nu skal relatere til mavoir, eller blive bedre til at dyrke den diversitet, der er i havde. Så jeg havde ikke lige forberedt, at jeg skulle snakke en halv time. men jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget i dag til at høre fra alle de forskellige vinkler, der kommer. Og høre om det mikroniveau, der er ude i havet, som blandt andet er den her tang og alger, jeg snakker om, som Agnes vil komme ind på. Men også makroniveau. Vi har fiskerikajen, der snakker om, hvordan man kan koble det til gastronomien og de udfordringer og muligheder, han ser i det. Og så er der jo alle de andre ting, som skal være med til at parre op, som det, vi skal drikke til maden, eller måske smage det til med. Så jeg har lavet mig rigtig meget til at præsentere den første, som er Agnes. Men inden vi gør det, så vil jeg bare lige sige, at der er 20 minutter til hver oplæg. Jeg skal nok markere, når de 20 minutter er ved at gå. Der er sat af til sidst på dagen til spørgsmål, men jeg synes også, at hvis man virkelig har et spørgsmål, der trænger sig på undervejs, så må man bare markere og sige til, så vi er ikke så forfærdeligt mange, så vi kan lige så godt have det som en dialog, når vi kommer længere hen. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til mig? Perfekt. Så tror jeg simpelthen bare, at det lød på dig, Agnes, som om, at det gjorde ikke noget, hvis der var lidt mere tid end 20 minutter, så vil jeg give ordet til dig. Ja.